Og nu igen her. Fint. 2 i live, 2 i live. Var Thors Vassov til gamle bygning ned, eller hvad? Det er solo, 2 soloer. Ikke stop med at spam, ikke stop med at spam. Ja, prøv lige. Jeg kan ikke kilde her. Her er det bare nogle våben. De må godt, hvis det er 2 solo, så kan I godt hoppe ned og se om I kan få kildt det. Så I gør det? Hop nu. Ja, Så gør det. Ikke ham. gør det Kom sammen. med, kom med, kom med, kom med. Er du med? I vil gerne have begge kildt her. Jeg er med. 100. Back! Ham den ene i køkket. Ja, de er begge to ramt 100 eller sådan noget der. Altså reload. Jeg er klar med. Sådan, Mats. Bare kom op, bare kom op. Jeg kan ikke rigtig komme op. Shit. Bare kom op, Liam. Jeg er oppe. Er det imo en, du har den. Nice, go. Den sidste imo en. Den sidste var også low. Han var low før, jeg ved ikke, om han er så længere. Du så du ikke nogen skud? Hold ved zone. Yes, go. Godt game, gutter. Jeg er coach alligevel, der er coach. Ja, tak for coaching. Tak for coaching. Selvfølgelig. Ind og købe igen.